Mit emne det er, hvilken farve af tøj går mest folk udenfor. Og jeg går ud fra, at der er flest folk, som det går i mørkt tøj. Så gik jeg udenfor at få noget data, så har jeg taget resultat fra 33 folk fra gade. Mænd, som der går i lyst tøj, er 4 stykker. Mørkt tøj 7 stykker, blandet farve 5, og andet er 2. Damerne, som der går i lyst tøj, er 5, mørkere 9, blandet 3, og andet er også 3. Så derefter nede er en diagram, her hvor man kan tydeligt se, at der er flest folk, som går i mørkt tøj, lige meget om det er kvinden eller manden. Så sammenhæng, og så til konklusion, så det vil sige, at min hypotese, det passer rigtig godt til mine data, som jeg har samlet i shoppingcenteret udenfor. Og det var, at der er flest folk, som der går i mørkt tøj, og det har jeg ret i. Og hvis man skal sammenhænge med nogle andre ting, for eksempel, hvor jeg har taget data fra både dem fra mit aldersgruppe, og dem, som der er lidt ældre, og det er, og det er næsten alle sammen, som der går mest i mørkt tøj. Så ja.